Der vi må gerne køre ned. Ja, ja, ja. Det er sikkert, at der kommer først her tilbage, har vundet. Nej. Jeg vil vente på en anden år. Nej, I skal ikke... Det er strategi. Hvor langt er der? Kør nu, prøv nu om I kan vente op. Der er 1,1 km. Det er kun stigning, starter. Vind og regn. Ja, og er den så ikke... Og den er 8, vil sige, det kan sgu ikke huske. Ja, det er derfor. Det er ikke fuldstændig ligegyldigt. Den er til flere ude undervejs. Det kan jo ikke huske, at det er 1,1 km.